Kære rektor, kære bestyrelsesformand, kære gæster. Tak for muligheden for at være her i dag og dele nogle ord med jer. Jeg håber, I vil tage godt imod dem. Mit navn er Carla Isabella Malui, og jeg læser psykologi på 9. semester. I januar 2020 skrev en af mine professorer en artikel i Weekendavisen. I den her artikel, der kaldte han også psykologistuderende for toppræsterende, perfektionistiske og næsten OCD-mærkede, nervøse raceheste. Det var altså ikke så let. Hans pointe med artiklen var egentlig, at der er kommet en ny generation af unge, præstationsorienterede mennesker, som i højere grad end tidligere generationer får diagnoser som angst og depression. Men også en kommende generation af psykologer, som er meget præstationsorienterede. Men i stedet for at overveje, om den her udvikling er udtryk for et samfund, som belønner 70 timers arbejdsuger og topkarakterer, så retter professoren i stedet et kritisk blik mod os studerende, som havde vi selv bedt om et uddannelsessystem, som kræver 11,5 i snit for at komme ind på vores drømmeuddannelse. Jeg er selv eksemplet på en studerende, som er blevet til en racehest. Ved at knokle mig igennem gymnasiet, kom jeg lige med nød og næppe ind på psykologi med et snit på 11,1. Derudover har jeg haft 3 frivillige jobs, 3 betalte jobs og været del af 2 udvalg. Det meste af det på samme tid. Aktuelt har jeg været formand for Psykrådet i 2 år, er lige blevet færdig som cheftutor på psykologi og har fået et nyt job som studenterterapeut og mentor. Og så har jeg altså stadigvæk 2 frivillige jobs. Det nævner jeg ikke for at blære mig. Tværtimod. Jeg nævner det i stedet for at illustrere en problemstilling, som mange af os studerende står i. For selvom jeg selvfølgelig gør de her ting af interesse og engagement, så gør jeg det også, fordi jeg fra dag 1 har fået banket i hovedet, at vil man være en succesfuld psykologistuderende, som er en attraktiv kandidat til de rigtige jobs bagefter, så må man opsøge praktisk erfaring og virkelige mennesker selv. Det er ikke noget, man kan forvente at få med sig fra studiet. Så jeg er sådan set enig i, at der er et problem, som bestemt kan mærkes på os studerende. Men i stedet for at blive kritiseret for at have tilpasset mig et system, som jeg ikke selv har udviklet, så vil jeg faktisk ønske, at vi blev behandlet lidt mere som raceheste. Nu har jeg aldrig været en hestepige, men en racehest er ifølge ordnet.dk en hest af ædel race. En hest kendt for sin tilpasningsevne, sin hastighed og sin ånd. En hest, som præsterer stort, imponerer og ophøjes. Men det gør den kun, fordi den bliver passet, plejet, trænet, værdsat. Og netop her vil jeg påstå, at der i hvert fald er 3 ting, der er værd at tage med fra den måde, man opdrætter raceheste, til den måde, studerende bliver mødt på. For det første, så kræver en god racehest investering. Hesten er dyr at udvikle, træne og vedligeholde, men til gengæld kan den tjene det dobbelte eller tidobbelte ind igen på den anden side. På samme måde kan en studerende kun udvikle sig og lære ved, at den studerendes uddannelse prioriteres. Ikke ved, at man skærer i uddannelsessektoren med 20 milliarder kroner, eller ved at skære 10% af alle videregående uddannelser fra. En god studerende udvikler sig heller ikke ved, at den eneste kontakt til underviserne er et auditorium med 200 andre raceheste. For det andet, så lærer en god racehest gennem praksis. Hesten lærer ved at komme ud og løbe, lære tricks og deltage i konkurrencer. Ikke ved at se andre heste løbe på tv, eller ved at stå i sin stald hele dagen. På samme måde så lærer en psykologistuderende at blive en god psykolog ved at have med mennesker at gøre og rig mulighed for at koble praksis på teori. Ikke ved at læse 3.000 siders teori per semester, have én enkelt praktikperiode på 15 ECTS-point og ikke én eneste mundtlig eksamen på hele sin uddannelse. Til trods for, at en psykologis faglighed altså virkelig handler om at kunne tale med mennesker. For det tredje,
så skal en god racehest være motiveret, sove godt, føle sig tryg og have mulighed for at danne bånd til andre heste. En god racehest skabes ved, og den her den er altså god nok, at dens benknogler igennem langsom og forsigtig træning formes som et æg. Det gør hestens knogler stærkere, og dermed hesten hurtigere. Men hvis man putter for meget pres på hesten og træner den for hurtigt, uden at tage hensyn til, hvad den egentlig er parat til, så kan den udvikle bukkede, smertefulde skinneben, som i sidste ende kan betyde, at hesten må aflives. Nu er det heldigvis sådan, at det er de færreste studerende, som må aflives på grund af bukkede skinneben. Men alt for mange studerende oplever studierelateret stress, angst og depression. Fordi uddannelser i højere og højere grad er blevet orienteret mod hurtigt, effektivt og omkostningsreduceret at spytte nyuddannede ud. På psykologi der har vi en ensomhedsprocent på 54 og en stressprocent på 45. Og det nægter jeg simpelthen at tro på skyldes, at psykologistuderende intrinsisk set er de her OCD-prægede, perfektionistiske, nervøse raceheste. For alle de studerende, jeg kender, brænder for deres studie, har en kæmpe omsorg for andre, og vil mere end noget andet ønske, at deres passion blev mødt med respekt. Som franskmanden Charles Baudelaire skrev i digtet En racehest, slidt måske, men ikke træt og altid heroisk. Alt det her er ikke en kritik af vores professorer, institut eller universitet. Det er til gengæld en opfordring til at ændre det system, som kritiserer raceheste for at have løbet for hurtigt, samtidig med, at systemet selv skaber raceheste med ødelagte knæ, som må aflives før deres tid. Stil krav til, at det høje faglige niveau på universiteterne vedligeholdes og støttes, og stil spørgsmål til, hvad man kan tillade sig at byde de studerende. Jeg er med på, at vi ikke kan ændre hele samfundet over et glas vin lige nu og her. Men hvis vi taler sammen, så tror jeg på, at vi kan finde modet til at skabe bedre betingelser for de studerende. Derfor er min opfordring for i dag, tal med en rigtig studerende. Stil nysgerrige spørgsmål, og lyt efter, når de kommer med indspark til uddannelsessystemet. For det er de studerende, og kun de studerende, som ved, hvordan det er at læse det, de gør lige nu. Mest af alt, lyt til, hvordan vores liv er. Måske er det slet ikke så forskelligt fra dengang, du selv var ung. Og måske du lærer eller genlærer en ting om, hvordan det er at være racehest i en tid, hvor det at være en racehest både er et livskriterie og et skældsord. Tak for jeres opmærksomhed.